Det viser sig, at hvis man lyser med en laserstråle ind gennem noget, der er meget, meget tyndt, for eksempel sit eget hår, eller en meget tynd stykke tråd, lyser man laserstråle ind der, så vil der simpelthen komme et interferensmønster på en skærm bag ved, man kan se. Lidt ligesom når man lyser med en laserstråle ind gennem et optisk gitter. Og så har vi altså 0. orden, 1. og 2. orden osv. Men så er det virkelig så skyggerne, man skal bruge i stedet for lysprikkerne. For det er faktisk dem skyggerne, man skal bruge her. Det er det, der gælder en formel, der er beslægtet med gitterligningen. Så vi kan skrive op n gange lambda er lige med d gange sinus til vinklen. Og den formel her er så beslægtet med gitterligningen. Men det vi ønsker at finde, det er d, som er hårtykkelsen. Tykkelsen af det hår, det er altså n gange lambda divideret med sinus til sådan der. Men her er det ok bare at lave en enkelt måling. Så det bedste er, at man simpelthen tager en høj, høj orden, for eksempel 10. eller 15. orden. Man finder simpelthen 15. orden på den ene side af 0. orden og 5. orden på den anden side af 0. orden. Tag helt den afstand der, dividerer med 2. Og så er det simpelthen noget med tangens i minus første. Så hvis vi for eksempel siger, hvis vi har noget, så er det på den måde her. Hvis det her, det er x15, og det her kalder vi store L, så gælder der altså tangens til theta 5, er lige med modstående katele, dividerer den hovedstændende, så er theta 15 lige med tangens minus første til x15, dividerer med store L. Husk på, at der er i princippet også hernede en x15. Hvis den værdi for eksempel er 19 cm, den her 21, det burde være det samme, men i praksis er det ikke det samme. Skal man tage gennemsnittet. Hvis den er 19 og den er 21, skal man bruge 20. 19 plus 21, det er 40, divideret med 2, det er 20. Altså man skal bruge gennemsnittet af de to. Men jo højere orden er bedre, fordi så bliver en relativ usikkerhed på målingerne mindst. Sådan finder man vinklen, og så sætter man bare ind i sin formel her. Hvis det var 15. orden, vi har målt, skal der stå 15 der. Og lambda, det er bølgelængden, og hvis det er en grøn laserstråle, så er det 532 nanometer. Så har vi simpelthen hårtykkelsen. Ja, men det var det her forsøg her.